Ja, siger det. Var det ikke fantastisk? Jo. Giv ham lige en ekstra hånd, fordi der er noget, I ikke ved, og det er, at i morgen, der har Jeppe 12. arben. Hvad? Jeg håber på det. Ude på Dyrehavsbakken. Frier du endelig? Ja. Men du har 12. arben i morgen, og vi skal ud og fejre det med dig. Det kan du jo forberede. Kom til og venter, lån på med harter, og du og ender der tager vand. Og hjertesten er det sjovt i morgen, og hjertesten er det til jælder. Kom til og venter, lån på med harter, og du og ender der tager vand. Enten jeg ved det eller ej. Kom til at vinde, du kom med brænder. Nu er der på vej til dig. Åh ja.